Er du gået ned med stress og kan mærke, at du ikke længere er dig selv? At det, der engang var let, nu føles tungt? At kroppen siger stop, og selvom du prøver at gøre det rigtige, så hør med. Det, der sker, er, at kroppen er i alarmberedskab. Du prøver at hvile, men finder ingen ro. Hovedet kører videre, selv når du ligger stille. Og når du vågner, er der ingen energi. Måske oplever du, at koncentrationen svigter. At selv små krav føles overvældende for dig. At du trækker dig fra andre, også familie og nære venner, fordi du ikke orker at være på. I hverdagen mærker du også skyld, skam, en følelse af, at du burde kunne mere, men ikke kan. Det slider på energien, på troen på dig selv. Så hør lige her. Der er en grund til, at du har det sådan. Stress er ikke en svaghed. Det er et nervesystem, der har været på overarbejde alt for længe. Ofte fordi du i årevis har tilsidesat dig selv. Men det kan forandres. Du kan komme tilbage til ro, til overskud, til glæde. Ja, til dig. Det har jeg set ske igen og igen hos de kvinder, jeg har hjulpet. I mit arbejde, der går vi i dybden. Det er ikke kun samtale. Vi arbejder med kroppen, med nervesystemet og de fastlåste mønstre og følelser, der holder stressen i gang. Når stress forløses indenfra, så begynder du at falde på plads. Dit liv falder på plads. Du mærker ro, også i situationer, der før væltede dig, og energien kommer igen, hovedet bliver klarere, søvnen forbedres, og du kan trække vejret helt ned i maven. Det sker ofte umærkeligt, fordi at du giver slip indenfra. Hvis du længes efter at komme tilbage til livet, til jobbet, til dig selv, og hvis du er nysgerrig efter, om det her kan være din vej ud af stress, så kan næste skridt være en gratis og uforpligtende samtale med mig. Her finder vi sammen ud af, hvad der skal til, og om jeg er den rette til at hjælpe dig. Jeg ved godt, at det kan føles svært at prioritere sig selv. Men det er også starten på et liv, hvor du igen kan mærke ro, styrke og dig selv. Klik på knappen og book en samtale.